altid huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så er det bare med om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Så nu ved I også det. Knæk, sagde skulderen lige. Sådan der. Og vi får nemlig rigtig meget med på egen film. Og det er bare så, jeg ved det. Sådan der. Vi får ret meget med på egen film. No.